Swift Games Stage 4 på Peak and Pave. Nu begynder vi med at komme til de løb, hvor jeg tror, jeg bliver udfordret en del. Der kommer nogle lede bakker. Eller, der kommer jo sådan set kun to. Så en helt lille en. Og de to, det er også til dem, der kan træde de høje watt per kilo, de virkelig får lov til at trumfe igennem. Så det bliver en udfordring i dag. Det er egentlig lidt ligesom de andre Swift Games. Det er ligesom alle kræfter, de bliver skudt gennem til bakkerne. Så det træder selvfølgelig til, og det gør det også lige her, fordi det stiger lidt. Men altså, jeg holder mig lige omkring de 300, hvad er det average, når jeg hører på, at det nok skal komme til at stige lidt senere i løbet. Så det er sådan, man venter lidt, afventer lidt bakkerne, og så holder man egentlig bare god kadence til. Så lige her, lidt inden den store bakke den kommer, der kommer nogle af de her rullende bakker. Og jeg døjer egentlig lidt med, at jeg synes, mine ben de føles sgu ikke helt klar. Jeg har sat min sadel 2 cm ned. Så har jeg været ved at måle lidt, så jeg tror, jeg har siddet lidt for højt på sadlen. Så jeg prøver egentlig lige at åbne lidt op her, og lige at prøve at vække benene inden bakken egentlig. Jeg sørger så også for, at der står måske et lille hul her. Jeg holder egentlig bare høje watt indtil de rammer toppen her, for der er ingen grund til at sænke tempoet nu, så mister jeg bare fart. Og hvor toppen på bakken her, så bliver jeg endet med det samme, og så får jeg ikke lov til at holde en lille pause, efter de får lov til at træde lidt igennem her. Og der er selvfølgelig et par stykker, der prøver at få at se, om de lige kan komme med mig, fordi de tænker jo nok, det er et udbrud, jeg har gang i her. Så men jeg må pænt skuffe dem, fordi jeg har ikke nogen plan om, at skal give gas hele vejen hen til bakken, selvom det måske var en god nok taktik for at få et lille forspring. Men jeg ved også, at jeg bliver nødt til at lige få benene, så slappe lidt af igen i bakken. Det bliver en hård omgang. Jeg er i hvert fald nødt på, at dem der kan, de kommer i hvert fald til at sætte tempoet, og så er det bare med at hænge på. Jeg har en drøm om, at jeg ikke skal bruge flere på bakken her, og også igennem til slut. Så vi ser, hvordan det går. Her, mens jeg lige slapper lidt af på vej ned, der får jeg lige rigtig lov til at bruge min steering, som er på min Swift bike. Og lige at cut så meget af svingene som muligt. Det er ikke noget, der giver voldsomt meget, men det er sgu de små ting, der tæller. Så giver jeg lige lidt gas heroppe af igen, for jeg ikke bliver, for der ikke lige pludselig kommer et felt flyvende forbi. Så snart jeg kommer op over bakken her, så tuller jeg også bare igen. Så er det med at slappe helt af, inden bakken den kommer. Og feltet det er også ved at hente mig igen. Jeg er kun 1 sekund ned til forreste. Ja, der lader mig egentlig blive opslugt af feltet igen. Så man selvfølgelig lige være lidt vågen, at de ikke kommer alt for hurtigt. Man sidder i sin egen verden, fordi jeg synes, du først får slået det mindste hul på de her nedkørsler, så er det altså noget lort at fange igen. Så man virkelig, skal du op og have en spurt næsten. Nu er vi egentlig kommet til hovedbakken, hvis man kan sige det sådan på turen, der ligger midt i ruten. Ja, ingen planer om at gøre noget vildt, det handler vist bare om overlevelse, så jeg smider mig bare i midten af feltet, og så prøver jeg bare på at følge tempoet. Jeg håber på, at der ikke er nogen, der skal lege superheld herinde til at starte med her. Nu er vi ved at komme til toppen, og jeg er virkelig ved at være en slukket mand, så jeg vælger faktisk også at bruge min fjerde her. Jeg kan se, at gruppen den er ved at forsvinde, og det er sæt på træls at miste den, og man er næsten med på toppen, så den bliver sgu brugt for overlevelsens skyld, men det gør lidt ondt. Jeg kommer da også op til gruppen igen her. Jeg vælger lige efter at bruge fjeren, så ved jeg godt, det handler om at få trådt nogle watt, og så om jeg så kommer lidt foran, hvis det var det, du tænkte det skulle ske, så er det også fint nok. Men det skal du udnytte power up, fordi den holder ikke til hele bakken, desværre. Men der er også ved at være helt udsolgt her, så krop og sind, det er helt færdigt her. Det er kun fordi jeg kan se grafen, at vi næsten er over toppen. Jeg kommer igennem det her. Der står sådan set også ny 10 minutters watt-rekord. Selvom pakken ikke er 10 minutter, så det er virkelig været en hård omgang. Der kommer lige en lille spurt her til sidst, for ikke at blive sat på det flade. Fordi den fejl har jeg lavet mange gange, så
lige snart det er ude med at gå nedad, så har man ikke farten, og så bliver man sat, og så skal man til at lukke nedad, og det er i hvert fald ikke det, der er brug for. Så handler det egentlig bare om at blive sig selv igen. Det får jeg egentlig også lov til. Det næste, så sådan, man slapper egentlig bare af, og så kommer der en lille kikkerbakke her, den kommer vi til her nu, og det ved jeg godt, der bliver også trådt igennem, så der er jeg vågen, og vil jeg egentlig bare lukke øjnene, hvis man kan sige så træder jeg det, jeg kan, fordi jeg er sgu ved at være en færdig mand, de her, selvom jeg ikke er en voldsom bakke, så går de sgu ondt nu. Jeg får en den skør idé, jeg tænker, at jeg kan lige hjælpe feltet sidste gang. Så brugte de kræfter jeg tilbage, og så må jeg kan indhente dem der lidt foran her. Jeg ved sgu egentlig ikke hvorfor, fordi jeg tror egentlig, når alle kommer til alt, så er det egentlig mig, der har brug for mest for hjælp. Men jeg får trådt nogle watt, og ja, det gør godt ondt. Jeg får det egentlig også hentet lidt på dem, men jeg ved egentlig ikke, om jeg får startet noget, jeg ikke har lyst til, fordi folk de kommer flyvende forbi nu, og så ender det egentlig med, at jeg bare skal hænge på med op over bakken her. Ligesom at når jeg først har taget vinden her, eller er gået i stå, så er det satme svært op af lige at få momentum igen, så jeg er trådt igennem, men det lykkes heldigvis. Og nu kommer vi til den sidste bakke, det er egentlig den store bakke, vi havde tidligere, bare fra den anden side. Og jeg kan godt mærke, at jeg er færdig, så der er ikke nogen planer om, at jeg skal op og lave et eller andet fuldstændig tårligt. Så jeg vælger egentlig bare at køre bakken i mit eget tempo og komme med op over, og det går heller ikke lang tid, før jeg kan se, at feltet det strækker så meget ud, og jeg kommer til at ligge bagerst i det, så jeg ved godt, hvad klokken er slået, så det bliver bare en tunertur for mig op til toppen, og så må vi se, om vi lige får hentet lidt vat her til sidst. Nu er jeg også kommet bagerst i gruppen, og det kan jeg godt spoile lidt. Jeg er også sidste mand på toppen af bakken af det forreste felt her, og det er simpelthen fint. Det var en hård dag, og gjorde hvad jeg kunne. Og her der kommer jeg op på toppen, og jeg får helt 26. plads hjem ud af 46, så det er jo ikke fantastisk. Men holder lige over de 300 watt, så det er nok fint nok.